Sådan. Ej, du kan bare lægge den sådan der, som ved siden af her, ikke? Hvad gør du nu? Ja. Det er fint nok der, ikke? Jeg kører bare videre. Godt være, den skal lidt længere herover af. Sådan der. Jeg har den nu. Simpelthen sådan, altså. Det er jo til at holde ud. Er det for hurtigt, eller? Nej, det bestemmer du selv. Okay. Du har en ring, jeg kan godt se på højre. Der er fint nok, eller? Hvad? Der er fint nok. Ja, op. Det er jo digitalt. Om jeg har sat den ned, altså det er ikke... Det er 4K, vel? Hvad er det? Det er nogle skabioner eller sådan noget, tror jeg, eller nogle plot. Ja, det er plot, ja. Ja, jo, det er rigtigt. På en eller anden måde. Ja. Jeg kan lidt. Ja. Det kommer der ikke, jeg synes, det er rigtig. Det der. Ja. Lidt nedad med den. Ja, den var, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men var det støvet deroppe? Ja, jeg ved ikke, hvad der kan nok ikke gøre noget så meget. Fordi han er ligesom fast nede i skuffen, ikke? Altså, jo. Det er godt nok mærkeligt, det ikke bliver så støvet i skuffen. På bunden. Ja, det. Ja, det er rigtig god. Den er meget tynd. Ja, meget tynd. Ja, det er derfor. Der var ikke noget. Det er derfor, jeg har lagt dem imellem, fordi... Ja. Hvem er det? Det er Bob Dylan. Er du sikker? Yes. Ja. Der kommer hende der, den gamle. Eller ham, eller... Ja, den er jo ret god. Og en af de første, jeg lavede forresten. Ja. Ja, den der... Sankjørks... Ja, det er den nemlig. Ja, den kommer... Ja, den er også med. Den er rigtig god også. Er den det? Og der er gået... Ja, Betty i den der. Ja, det er der nemlig. Ja, den der. Ja, den er altså lidt speciel, ikke? Ja. Ja, den går nok. Der har du godt nok svinet med papiret. Ja, det? Ja. Ej, det er godt, de her.
Med det løse der, ikke? Det er ret fint. Jamen, det er en skitse. Det der, Kirsten, det bærer det også præg af alt sammen, ikke? Det ved jeg ikke, om Og det gør det ikke altså. Og det meste. Der er nogen, der er færdige her, synes jeg. Ja. Så kunne man bruge sådan nogen at sætte noget på, men det skal altså en eller anden ting, man finder, der passer. Det skal ikke være bare for at lave mønster på. Nej, det kan godt sige. Hvad er nu det? Det er også Bob. Ja, men negativ, ikke? Jo. Jo. Det er godt, ja. Og der er to, det er meget tykt det der papir der. Ja. Og der er Bob en positiv, der er en positiv der. Ja, han ser meget positiv ud. Ja. Det må man godt nok sige. Ja, det må ikke lyde. Nej. Der har vi ham igen. Jamen, altså, Det den er da ikke dårlig. han er så godt. Det er ham, der... Ja. Jeg ved godt, han er grim. Ellers Og der har vi ham jo. Ja. vil du have på hovedet? Nej, ikke på hovedet. Det kan han ikke tåle. Nå, det er ham, der er så forfængelig, eller? Det ved jeg ikke. Øjnene er blevet ret fine. Ja. Men han har sådan nogle øjne i virkeligheden. Ja. Det er lidt svært at se, men altså... Jeg synes, han ser lidt rimpet ud på munden der. Det er som om, den er rimpet sammen. Ja, Kirsten, det Så er noget galt her, eller? Nej, du gør ikke noget galt. Jeg vil bare gerne lige have den her for sig. Nå, okay. Ej, den er også god, den her. Så kommer der lidt mere avanceret her. Ja. Den er rigtig god. Ja, den er lidt speciel, ikke? Og ham her, han er også tilbage. Det er ellers lækkert papir. Også småt. Det er noget meget lækkert papir, det der hvide. Ja. Ja. Kender du ham der? Ja, det er ham. Okay. Det må have været en bobperiode, det vælter. Nej, det er ikke noget det at gøre. Det er skitser simpelthen. Ja, det er godt. Alt er godt. Det kan man jo se, ikke? Det er forskellige, men at det alligevel er... Og så kommer... ja, det er godt. Ej, det er fedt. Det er så godt. Og øjnene er så fine der, og det er et rigtig godt. Han ryger jo cigar. Han ville aldrig få en chance i dag, du. Hvordan det? Han ryger. Nå. Ej, det er også godt. Det er samme som det her. Ja, det er Ja. Jo, det er rigtigt nok. Den er jo ikke pisse svær, den der. Ja, det kan jeg forestille. Fordi dele af stencilen er nemlig løs, ikke? Store dele af den. Flere dele. Men den der er sjov, ikke? Jo. Er det negativt? Den er negativ, ja. Og der har vi hvad det hedder, Natasha. Ja. Den er også. Ja, man kan altså... Jeg ved ikke, jeg havde så svært på det tidspunkt ved at komme videre end det der. Ja. Altså, udtrykket var der jo. Ikke? Ja, det er meget sjovt. Og der har vi Bobby igen med hat. Ja, med hat. Og der ser han knap så stor ud, der ser han lidt mere barsk ud. Synes du det? Ja. Nå, så er der en der også. Ja. Den, der skulle være ude af, Kirsten. Det var den her. Det gør ikke noget. Jo, det gør det. Det gør det altså. Så er den der en til den. Så er den noget plastik her, hva'? Ja. Og der er noget sølv på, tror jeg. Er der det? Så fejl, ja. Nej, det er der ikke. Nå, tror jeg ikke. Bare hvidt. Ja, det er bare hvidt. Og der har vi hende der. Og nu kommer Frida her. Men det er jo måger, det er jo ikke papegøjer, ikke? Altså, det skulle jo være en papegøje. Nej, det er... Men når nu jeg får den der nye gamle bærbare der, ikke? Ja. 350 kroner. Ja. Så tror jeg, at jeg vil forsøge mig med en papegøje. Hvad er det? Ja, det er en af drengene derinde. Ja. Det er en fæl mund, han har. Jamen, det ved jeg godt. Det er den
Det er fordi, den skulle have været rød eller rødlig, du ved ikke, og det blev den jo ikke. Nej. Men det er helt rødes. Altså, den er jo fint. Den er lidt bedre. Er den det? Ja. Okay. Siger vi det. Ja, det må du om. Helvede, det blomster. Ja, tak. Det er blonde, du har... Jamen, det er det. Simpelthen. Færdig blonde, ja, ja. Kedelige blonder, ikke? Ja, ja. Men nu er det der, ikke? Der er brugt maling på det, og... Ja. Ja. Nå, og så har vi så... Ja. Det kunne have været flotte med skriften bagved. Ja. Den der skrift, du har lavet. Der har vi Peter. Los Spillers. Den er ikke så god, den der. Hvordan kan det være? Det er hagen der. Der er noget dernede. Ja, det er en helt anden person. Er det det? Ja. Det er hernede på neden. Ja, den er helt galt. Natasha, der har du taget et af de billeder, der har været skygge på sådan et sted der, så... Jeg synes faktisk, den er god. Ja, det er den også, men ja, bare ikke, hvis det skal ligne... Altså, ja. forstår mig ret. Ja, jeg forstår det. Jeg synes, der mangler noget i hendes mundudtryk, ikke billedet? Jo, den der er næsten bedre, ikke? Nå, men det der, Kirsten, du snakker om der, det hører til. Altså det der er baseret i det her nede. Ja. Ikke? Det er et mønster faktisk. Hvis der nu kommer nogen, der ikke skal deroppe i, der skal bruges til at male på, så... Ja. Det der er ret godt, faktisk. Synes du det? Ja, det synes jeg. Ja. Ah, ved du hvad, den kan jeg godt tåle, den der. Ja. På grund af øjnene. Altså, ja. Men der er jo ikke meget, der er ikke engang signatur på. Den er fed, næsten. Er den det? Ja, det synes jeg. Om den er sådan meget kommerciel, ikke? Den er så fed. Jamen, den er så kommerciel. Kommerciel? Hvordan du vil? Den kunne bruges til et bladopslag, ikke? Altså, ja. Godt. Nå, der er... Jamen, det er et uheld, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Nå, den er skidegod. Ja, det synes jeg også. Ja. Lige se, hvordan den ser ud her. Jamen, man kan ikke rigtig se det her, faktisk. Men kan du holde den der? Ja. Ja, sådan. Så kommer det der, det tror jeg aldrig, jeg ikke blev glad for det der. Nej, jeg ved ikke hvorfor. At det var en afsnit på den. Jeg kan da ikke gøre for, at folk ser sådan ud. Nej, jeg kan ikke. Det der siger der heller ikke noget om, hvordan det blev det færdige. Hvad er der galt? Ikke noget. Men der kan man se, hvilket besvær det er, ikke? Lave de der tænder der, ikke? Altså. Ja. Folk tror bare, at man har en stencil, og så melder man bare efter den. Men det kunne man jo gå efter med, altså det kunne du jo bare male. Ja, men altså, vil du ikke om tænder og øjnene her, ikke? Det lille plet der, ikke? Det skal være på plads, ikke? Ja. Og det hele skal være på plads, ikke? Ja, det er også vigtigt her. Ja. Og så ser han glad ud. Jeg ved ikke, om det regner, jeg rammer den her over. Jo, du gør. Det var helt fint. Og der har han fået lidt farve i ansigtet til en skægget, eller hvad det er. Hvad er han døbet af? Han har malet, det er derfor. Han har fået maling i skæg. Ja. Og så har han fået gang i cigaren. Kun på den, ja. Okay, det tror jeg. Der har vi ham der igen. Ja, altså, der er med mange... altså, der har været mange... forsøg på før, at det blev til noget. Hvem er det? Nå, det er også ham. Nogle gange kan jeg bedre egentlig lide de der stykker krab end det smitter altså af. Ja, gud fanden, det er støv, Kirsten. Nej, det, jo, det er. Det er ikke støv på at se. Okay, så siger vi, det ikke er støv. Jamen, det er støv. Det er det ikke, når jeg siger det. Se hans skjorte der, ikke? Det smitter også af på hvide blonder, eller på de hvide blonder. Ja, det er med, ja. Jeg ved ikke, hvad det er, han kigger efter. Han har set en eller anden mulighed for noget profit.
Kan du se det? Det er er grådighed, det er rigtig grådigt udtryk. Ja, det er det. Præcis. Ja. Hvis ikke det er et grådigt udtryk, hvad er det så? Ikke? Ja. Ikke? Ja. Den bliver aldrig anderledes end de her. Den er udmærket. Jeg har det igen. Brugt så meget papir på ham. Ja. Der beder han til mig her. Han er jo religiøs, siger han jo. Nå. Det kan svare. Er det ikke noget nyt? Nej, det er ikke noget nyt. Jeg ved, det fanden bliver gammel, og så videre. Det kan ikke lufte. Der kommer Grønne, det er Lenin. En tegneserie. Ja, det er det sgu også. Ja. Det er Lenin jo. Det er under, hvad hedder det, min værdighed, det der. Det er? Ja, det er. Hvorfor? Bare kopier. Nå, de der? Ja, de er bare kopier. Jo, hvad så? Jamen, det er han ikke nogen kopier, vel? Nej. Det er Jimmy. Ja. Og så kommer ham der, og så vil jeg godt have den der lagt ind i forbindelse med det der, står du. De hører sammen. Ja. Ja. Ikke? Så det? Ja. Og så har vi de to der. Altså... Altså, han ville jo være, de ville jo begge to være lykkelige over at få den der, ikke? Altså. Ja, han har jo ikke synes, det var pænt, så det skal blive. Jo, det, hvis han så den der, så ville han, denne her kunne man godt få. Nej, der er den. Der er den her brugt. Du skal lige se. Betty. Nej, det er ikke Betty. Det er det ikke. Hvad er det der? Der er alle de damer der. Ej, den er sød. Ja, den er. Det er sådan nogle, vi vil gerne have en. Jeg har fundet den størrelse her, eller for eksempel, ikke, passer smadret godt. Måske nummer, nej, helst ikke meget større end den størrelse her. Ja. Du vil godt se, ikke sådan en enkelt en i et hjørne. Det vil være fint med London eller i midten, eller... Ja. Men Kirsten, kan du ikke lige gøre mig en tjeneste? Jeg skal lige se, om jeg kan jeg faktisk godt. Lige tage den der derover igen. Ja. Og så... Jeg skal ikke mere kan. Hvad er det, du vil? Jeg vil have et billede af den her. Skal jeg rette? Nej, du skal ikke gøre noget som helst. Jeg kan godt finde ud af det her. Hvor den er der? Ja. Den er der. Fik den taget damer? Du vil ikke damerne, det gjorde det. Nej, jeg vil ikke tage de damer der. Der er rigeligt med damer der. Nej, men altså, det var til den der, jeg snakkede. Der kommer et godt i. Ja, ikke. Ikke af Kåre. Nej, det er ikke Kåre, det er grønlænder. Det er grønlænder. Ja. Det er Kim, ikke? Nej, det er ikke Kim. Nej, det er bare en grønlænder. Kim, der har jeg to nede i kælderen. Nede og uden hat. Nogle af de her billeder er næsten bedre end lærredsbilleder. Det er overhovedet ikke Kims stil, det der. Nej. Altså. Nej. Skide druk for drukken og falde om i en brandhæng. Nej. Altså sådan nogle... Det er også fint. Er det det? Jeg kunne godt bruge nogle, men især de der små damer, jeg viste dig før, de egner sig meget godt til at sætte ind i en mønster, altså hvor der er mønstre, ikke? Ja. Fylder ikke for meget og understreger sådan lige, hvad det er. Der kunne også være et fint navn, at vi kaldte de der mønstre der, at vi laver med tegninger i. Vi kan bare det kan bare være silver screen, at der står dit navn i hjørnerne af dem, når du har lavet en... Det er ret fint, det her også, synes jeg. Og den her. De er gode. Det er sjovt, de får helt forskellige udtryk, ikke? Ja. Og jamen, det med de er helt ens, men de er forskellige størrelse. Ja. Og de har forskelligt udtryk også, munden. Og der er også to forskellige skabeloner, Kirsten. Ja, men det er ret godt. Ja. Og så meget støvet. Ja, så se. Ja, det er støvet. Noget af det tager meget imod. Men det kan jeg altså ikke.
Nej, lad være med det. Nej, det er jo ikke sådan. Hvad er det for en? Det er også meget godt. Det er skide godt, hvis det bliver klippet fra, det der. Ja, så skal man klippe det, ja. Det derfra. Ja, det kan man ikke. Hvad mener du klippet? Jeg mener klippet det er fra, ikke? Altså, ja, over her. Ja, ja. Men så ved jeg ikke, hvad der sker med bagsiden. Det er ikke for at få det, vel? Nej, tror jeg ikke. Hvad fanden er det for noget? Ja, det var det, jeg spurgte, om du havde mere tilbage i. Det kunne jeg bruge til at sy på, men jeg gider ikke at sidde og sy på stof og alle de mønstre der. Det kan jeg ikke. Den er så skønt. Ja, den er skønt. Men jeg har ikke fået den ordentligt. Jeg ved ikke om den kan... Den er strøget og alt muligt. Den er nemlig strøget og lagt det imellem for at holde sig glat. Ja, den er udmærket, som den ligger der. Det er sorteret. Ja, det er. Men jeg synes, der er noget galt for noget. Jeg synes, at de... Sgu da en sjov baggrund, den der. Jeg synes, der er noget galt med... Det er der. De ligger skævt i forhold til hinanden. Altså, det skal... Når nu vi har taget den der video der, så kan vi... Prøv at se den baggrund. Prøv at se den der figur der, ikke? Ja. Det er rockmusikeren på scenen, ikke? Fuldstændig amok. Ja. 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 Hvad er det for noget, det hedder? Ja, det er det, det er Bob, og det er Garbo, og det er... Den der kunne jeg også tænke mig et lille billede af, hvis du har sådan en... Jamen, den har jeg. Ja. Det er også egnet til London, ikke? Jo. Du kan godt se stilen, og... Ja, den er jo lavet til de... Ja, den er næsten lavet til det. Ja, men det... Og Frida må det også godt være. Ja. Pæn farve også, det der. Og der er hun Frida med. Ja, der er for lidt kontrast, ikke altså? Ja, men alligevel. Det her, det kommer jo Betty. Det er heller ikke Betty, nej. Jo, det er Betty. Er det Betty? Ja, det er Betty. Ja, Lidt højere op, sådan der. Lidt længere ned. Det er den, ikke? Jo. Så er den i centrum, bare du ved det til næste gang, ikke? Jo. Du har en tendens til at gå herned, nemlig, ikke? Og der kan du godt se, ja, jeg kan godt fortælle, linsen er der, jamen, jeg kan godt, jamen, jeg ved det godt. Så er der kommet lidt farver på. Ja. Så en gang, så man kan ud se den. Ja, man kan godt se den. Er det der, jeg er der? Ja, du kan godt være der, ja. Og så kommer der en af de her. Ja, den har vi også set før. Ja, det har vi. Det er sjovt, at den kommer frem igen, den der, ikke? Ja. Altså nu. Lidt nedad med den. Nedad. Det er, ja. Ja, det er lidt længere ned. Der, ja. For at få hele med, ja. Ja, fordi det der er væsentligt ved det, det er faktisk den der. Ja, ikke? jo. Der har vi den der igen. Eller det er en af... Indefra. Ja. Men jeg tager lige et... Jeg ved ikke, hvad den ligner, de er altså. Nej, den er ikke for god, vel? Altså, det er den ikke. Jeg skal lige have taget den her. Vent lidt, Kirsten. Ja. Godt nok. Ja. Der er Bob igen. Der er rockmusikeren igen. Ja. Og så den der, det er en af de bedste. Ja, det kan jeg godt se. Det er simpelthen den lavet på et stykke ja, det er næsten det. papkasse, ikke? Den er rigtig god. Den er så god. Det er Johnny, der står der. Jamen det er den nemlig. Og der er stadigvæk mere, eller hvad? Ja, men nu er det nemlig, der kommer. Nej, det er sgu ikke rigtigt. Ej, der er de her. Ja. Jeg vil lægge den her for sig. Ja, den kan vi lægge øverst. Nej, den skal ligge imellem dem for at være glad. Altså for ikke at ligge øverst. Ja, det går nok. Det var nogle af dem, jeg skulle bruge. Ja, ser du, Kirsten, du har en tendens, altså du skal lidt længere herhen af. Derhen af. Og så opad. Ja, det er ikke.
hvis du kan huske det. Ja, jo, jeg prøver at det. Så det er ikke en stencil, det er en, det er sådan en, der sker på et underlags. Men den er okay, altså, som skilleri, eller hvad kalder den? Den er god, ja. Ja, men den er ikke særlig stærk. Den skal have lak for at holde. Nå, for at holde det der? Ja, okay. Det er der jo ikke nogen af dem, der har fået her, vel? Nej, det er der ikke. Så den har nemlig også den der firkant lidt nedad. Ja. Der er mange stykker her. Ja. Det er vist alligevel en anden størrelse end dem. Ja. Jamen, det er det. Det er sjovt, at jeg har sat den der og spildt så meget papir på den. Det skal jeg sige dig hvorfor. Den er faktisk det har du gjort, fordi jeg bad dig om at lave. Det må du ikke gøre, det der. Så jeg havde på en af siderne, og så kunne jeg sige, den må jeg ikke bruge den til mønster. Nej, det må du ikke, Kirsten. Så vil jeg hellere lave en ny. Så har jeg jo ikke noget. Nå, men jeg vil lave en ny. Så kan folk lige sådan se. Med de her, ja. Der har vi jo Kåre. Ja. Det er ret godt i øvrigt. Ja. Du skal stadigvæk højere opad. Altså, ja, og så ind mod midten der, ja. Nej, altså du gør det. Altså, jamen det er for at den lige på. Sådan her. Sådan der. Så er du lige på. Ja. Ikke? Kan du se det? Jo, ja. Nogenlunde. Ja. Ikke helt. Så har vi. Ja, og du skal ind mod midten, du slænger herover af, så du skal opad, der, ja, så er du på midten nu, ikke, cirka. Ja, sådan er det. Og bag, altså, det er kan jeg overhovedet få det indenfor der? Den er som den er. Altså. Men kan jeg få den ind? Ja, må jeg lige se en gang. Nej, det kan du sgu ikke. Så gå nedad, og Kirsten, det nytter ikke noget, den er ude af billedet. Nå, okay. Nedad. Ja, der er ikke andet at gøre, end at lade den være der. Sådan der, det er okay. Læg den derovre, så kan du se den faktisk. Næsten. Ja. Okay. Nej, det kan man ikke. Nå, hvad fanden er det? Oscar Laurent? Ja. Det ved jeg sgu ikke. Hvornår, hvad står der? 81. Jeg kan ikke se, hvad det er, der står. Ja, der står 1981. Hvem er det? Du må godt se spørge. Oscar Laurent. Den er ret god. Ja, der står der 81. Jo. Jeg har aldrig set den før. Nej. Jeg tror, jeg har fundet den ude i genbrugen, faktisk. Åh ja, det er ikke en mere haft. Den er da meget sjov, den der. Ja. Ikke? Jo, det er den. Den er ret god. Som plakatagtig, ikke? Jo. Og den her også. Og så lidt vandfarveagtig også. Det er faktisk en skisse, det der. Ja. Den der inde på gamle snak. Ja. Der valgte jeg at bruge den der, sjovt nok, og ikke den der. Det var lidt åndssvagt måske. Nå, til ansigtet? Ja, til ansigtet. Ja, ansigtet. Der er et tydeligt billede af farven. Der har jeg vi jo farven. Jeg ved ikke, om det er den gamle eller den nye. Og du er stadigvæk over til den ene side og for langt nede. Du skal derop. Derop. Ja, det er nogenlunde. Ja, du må undskylde. Nej, det skal der være. Lille øjeblik, jeg skal lige have et billede af den der. Ja, det kan jeg godt forstå. Og det vil du nok have af denne her også. Nej, den bliver fuldstændig skæv. Altså, jeg kan ikke gøre det så hurtigt, og jeg har noget ikke. Skal jeg ikke holde det så? Nej, det er fordi, at jeg skal mere blende på. Nej, hvad du gør? Nå, det er ja, jeg ved sgu ikke. Ej, hold nu op for det der pis. Ja. Har du? Ja, jeg har den, men jeg er ikke. Nej. Hvad med den her? Vil du også have den? Nej. Jo. Den er skåret over, ja. De er skåret over. Okay.
Vil du... Nå, du kan bare starte. Okay. Og vi starter med den her. Nej, den har vi taget. Ja, den har vi taget. Ja, det er ja. Har vi enden igen? Den har vi også. Ja, nå, igen. Ja, ja. Det er en ny ende. Ja. Ja. Så er der et par diktatorer der. Ja. Ja. Ja, ja. Han er fra Libyen, ham der. Og hvad er Libyen? Ja, ham der, han er fra Danmark. Ja, det kan man godt se. Det ligner en anden pæk. Er der noget på bagsiden af det der? Nej. Nej, det er der ikke. Så kommer han igen. Syg nok, så bliver du også sådan. Hvem er dem? Lidt opad og herover af. Herover, ja, sådan der, sådan der. Er det ham den samme, som Ja, ja, det er den samme. Det er ham der, den... Lykke? Nej, ikke Lykke, det er ham der, den fedladende, selvfede der. Ja, hvad er det, han hedder? Chris? Jo, sådan noget lignende. Opad, der, ja. Det er også en det er også en diktator. Der er vi Nina. Igen, ja. Det der, den der, det jeg plejer at skære overhead-stencilen på. Ja. På overhead plastik, ikke? Jo. Nå, der har vi ham der. Den ser sådan lidt træt opad, Kirsten. Der, ja. Ja, det er han ser noget træt ud, synes jeg klatterøjet, ikke? Altså den hat der. For meget rock. Og han er lidt hår og rende rundt med, du. Ja, det er godt nok vildt. Altså, de siger jo, at han har kørt motorcykel engang. Det kan man altså godt se på håret. Ja, yes. Lidt uret og vildt. Ja. Også her. Det er ret godt i øvrigt. Er det det? Ja, det synes jeg. Okay. Det er stadigvæk skidt så, Kirsten. Ikke? Jo. Nogle af dem vil jeg da først stå på. Der er min hånd. Ej, hvor er det støvet det her. Det er godt. Ja. Sådan der. Ja. Se en gang, kan man må se. Ja, man kan godt se, det er en hånd, men den er ikke skarp der, synes jeg, i øvrigt. Jeg skal lige kigge på skarpheden. Okay. Øjeblik. Der, det er bedre, ja. Sådan. Det er lidt åndssvagt, hvis den har været uskarp. Det er kun halve stykker, det her egentlig. Ja. Så de burde nok ligge for sig selv. Det gør de. Mener du det? Ja, hvorfor så gør jeg dem i mellemtiden? Så giv mig dem, så... Nej, gør det lige færdigt, ikke? Så kan vi... Ja. Den er ikke særlig god, den der, synes jeg. Jo, den er ikke han er lidt vild. Vi ser en gang. Ja, han ser godt nok i morgen over, det er jo... Ja, altså, du kan se det her. Hvad? Og der har vi den der. Ja. Den er ikke dårlig. Ja. Den er ikke dårlig. Nej, en krokodille er det. Ja. Nå, er det det? Ja. Der kommer flere hænder. Fingre og hænder, Ja. ja. Den er meget god. Øjeblik, jeg skal lige stille den, ja. Den er meget god, Synes du det? Ja, jeg synes det. Der kommer flere pegehænder her. Det er bare den anden vej. Den er bedre, den der. Ja, den er lidt bedre. Der er noget mere kontrast på. Den er en god optik, den der høs. Man kunne lave baggrunden på nogle af dem, eller sætte blonder. Det var nogle af de her, jeg skulle bruge til at sætte blonder på, tror jeg. Ja. Ja, så vi lave bog af. Ja.
Der kommer et øje til, det var der sådan her. Ja. Ja, ja. Jeg forbrænger altså farverne en lille smule. Jeg har ikke sat, ja. Det er ikke dagslys, det der rigtigt. Jo, det er dagslys, men... Det er ikke min yndlingsskide. Og det ved jeg ikke, jeg synes altså ikke, den er dårlig. Du skal altså kigge ordentligt på den. Ja, det kan godt være på afstand. Er du sikker på, at den der smalle strive, at der ikke var noget på den? Nej. Den troede jeg skulle gemme og lave noget. Jamen, det kan du godt gøre. Eller de lagt ind med i det der, de er lagt med i det. Jeg ved ikke, Kirsten, hvad du mener egentlig. Det er godt, det her. Det er da utroligt. Det er så lidt tyndt papir. Nej, det gør ikke så meget. Nej, gør det ikke. Der kommer nok nogen, der ikke er noget på, eller ikke ret meget. Fordi der var nogen, der begyndte at lave til, at jeg skulle bruge, ikke? Ja. Den er ret god. Har du egentlig noget, så vil jeg også gerne have. Jeg kan overhovedet ikke se mig. Ja. Jamen det har jeg. Og jeg har lige netop sorteret dem fra. Så nu ved du godt, hvad for nogle jeg godt vil have, ikke? Jo, det ved jeg jo simpelthen godt. Der har vi en på chokolade. Jeg er fra en chokoladeæske, det der. Åh. Søren der. Ja, det må bare se. Det er meget sødt. Ja. Se, hvor langt vi nåede med uploadning. For helvede. Det er godt, det her. Hvad er det med? Ja. Det er rigtigt. Ja, sjovt med den baggrund, at det kan lykkes rimeligt. Nej. Den er kun 2/3 uploadet. Ej, ja, det er også. De er rigtig gode. Ja. Der er lidt batteri med det hvide her. Men, okay. Og denne her også her, den kan jeg også huske. Den er rigtig god. Den kunne man også godt bruge til mønstrene, men altså den er lidt for... Ja. Den her. Og du ser ingenting. Den kunne man godt bruge til mønstrene, men den er lidt for besværlig. Og den er lidt for pæn, du og ved. Lidt for... Ja, ikke altså... Det er mere sådan nogle bestemte typer af kvinder, synes jeg, der skal... Ja. Der kan du se, der kom det fra det der med håndklædet der og deroppe, ikke? Jo, det kan jeg godt se. Det er en inden for Gammel Strand, ikke? Jo. Den er der vel ikke mere, vel? Nej, den er væk for lang tid siden. Ja, det kan jeg godt lide. Det er hende uden mobiltelefon, ikke? Hun står faktisk med noget. Ja. Kunne sagtens være en mobiltelefon, ikke? Nu står der en udenfor og baner. Banebilans en. Ja, den er god. Hvorfor tager du ikke den der? Hvorfor tager du ikke sådan en som den her? Jo, det og kan til jeg. Der. Den har jeg lavet til dig, i øvrigt. Det tror jeg også, du har. Fordi så kan jeg sætte herind i. Nemlig? Jo. Skal jeg tage den fra, eller? Nej, det gør jeg selv. Okay, ja. Ja, der var ikke nogen af de der, jeg måtte. Nej, der var heller ikke nogen, der egnede. Hvad med ham der? Ham der? Whiskydrikkeren der. Ikke? Hvad med ham? Det er sådan en forfatter, du ved, på linje med Miller, du ved. Hvad er den hedder? Ja. Ej, hvor er det søde, de her. Er det det? Ja, i den farve, den er smuk. Ja, okay. Ja. Rigtig smuk. Det er stadigvæk skidt, så det der, Kirsten, altså. Jeg er ikke gået det der efter det her. Det kunne jeg også godt til, men altså det... Jeg kan bruge både enkeltark og dobbelt. Ja. Og de her også. Det er en fed farve.
Jeg ved godt, hvad det er for en. Det er en standard nødebrun. Nej, det er den. Nå, Altså, den der. Ja, ja. Ja, okay. Ja, ja. Og der har vi en god, en ja, den har du også lavet til mig, tror jeg. Nej, det har jeg. Har du? Jo, jeg har også den der. der. Der er ikke plads til at lave blonde der. Ej, det tror jeg ikke, du har du? Jo, jeg har lavet det lige til dig. Det mener jeg altså. Jeg er ikke 100% sikker, men der er ikke meget plads til blonde, jo vel? Der er jo ikke meget plads til blonde. Nej, det er altså. Og jeg skulle heller ikke have koen, vel? Hvad? Jeg skulle ikke have koen, vel? Ja, hvorfor skulle du ikke? Jeg kunne selvfølgelig skære den af, men altså, så er der for meget tegning. Altså, jeg kunne lave blonder hernede langt med, ikke? Jo. Her. Ja. Men koen egner sig ikke rigtigt. Hvorfor ikke? Vi kan bruge det her til opslag til de der. Jeg har desværre ikke fundet skabelonen til koen endnu. Jeg ved, den er der. Altså, og jeg kan jo skære, så snart er den der. Hende her er ret god på det brune her. Ja. Ja. Måske. Der er plastik på hende nu. Ja, det er der. Lad det være. Ja, okay, så lader det være. Det er en hånd. Er det en hånd? Ja, det er noget af en hånd. Okay. Kan man se. Nu lægger du den sådan. Nå. Det er en brandhane. Den kunne man også bruge. Nej, man skal kun have nogle små, synes jeg egentlig. Synes du det? Hjørner af damerne der. Eller... Ja, jeg synes, at de der, jeg har taget. Ja. Altså, hvis jeg var sådan, hvad skal man sige, hvis jeg ikke var så doven og... Ja, det er jo det. Så er der hende her. Den er også meget god, den her, på det grønne. Ja. Det passer også godt til... Ja. Og der er hende der slåben. Den er faktisk også ret god. Ikke? Jo. Den der kunne jeg nu godt bruge. Den kunne jeg godt bruge egentlig, men jeg ved det ikke. Den er ikke dobbelt, så... Nej, det er den nemlig ikke. Det er synd nok. Og det vil sige, så er der kun på bagsiden, jeg kunne lave det. Ja. Men jeg kan da se, at det er noget, som du har... Der er forskel på de der halve der, nemlig, og de store der. Meget forskel endda. Du vil ikke have det... Hende der har jeg vist taget. Jeg kan ikke huske, om jeg fik... Jo, der var en, men jeg kan ikke huske, om det var på grøn baggrund, altså. Jo, det var også på grøn. Det bliver net. Hvad er det for en nu? Og lade den der til mig. Nej. Så skal jeg lave blonder ind over de der. Og det er koen jo. Det er koen, ja. Den vil jeg ikke have. Men hvorfor lægger du den ikke op? Herop? Altså, hvad med den? Den skal jeg heller ikke have, vel? Hvorfor lægger du den der derop? Det gør jeg ikke, fordi jeg vil lægge dem ind i den. Godt tage den der, Kirsten. Den vil jeg godt give dig. Men der er også noget... Ja, der er ovenikøbet noget på bagsiden. Så kan der ikke komme ret meget på, men der kunne godt være... På hver side, ja. Okay. Der er ikke, der siger, at de skal være lige store, dem jeg skal have, vel? Nej. Selvom jeg det er det, jeg siger, hvis ikke jeg var så skide doven, ikke? Ja. Så kunne jeg godt lave en grå papir, det er også pænt. Ja, sådan nogle standards. Og det er bare noget, det er ikke dem, jeg har gemt, der passer på. Du kan lægge det over på den der bag dig. Der, hvor jeg peger. Den der er ekstra. Ja, det er nogle, jeg skal bruge de der. Det er noget pjat, det der, du gør der, fordi man kan... Altså, hvad der er et den sted. der? Den der, det ved jeg ikke, det er dig, der bestemmer. Det er også lavet på et stykke blonde, ja, at der er sprayet igennem, ja, ikke? Ja, selvfølgelig. Det er faktisk blevet meget godt. Se, det er også tomt. Det er nogle af dem, jeg har skulle have. Ja, den her. Nemlig. Den der er noget også. Det skal du ikke være sikker på. Jo, det er jeg bare beskyttet. Hvad er der inde i? Dem har jeg bare beskyttet inde i, fordi de er så jeg har lagt dem her inde i. Jamen, skal de ikke derinde i igen? Nej, de kommer ind i den her. Nej, okay. Så åbne den her og lægge dem over i. Ja, det gør jeg også. Hvis der er nogle af dem, jeg skal have til at klistre, jeg kan egentlig også bruge. Du har også en helvedes masse liggende i den her er lige en kigge på. Der var måske noget, jeg kunne klistre ind i også. Lad os se på det.
Ja. Som sagt, så der må finde ud af det. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er det, jeg ved ikke. Er der noget på vores side? Nej, det tror jeg ikke. Det er der ikke. Det ved jeg ikke, hvad jeg siger. Det var meget god. Ja, ja. Nu ville der været god at se det også. Ja. Ja. Lidt stor i størrelse. Tag den. Ja. Lidt så stor i meget størrelse. Kirsten, ikke altså. Der er ham der. Der er ham der, ja. Ikke? Jo, det er godt, der er noget med det. Jeg ved ikke, hvem det er. Udart, kom. Middelart. MDI art, kom. Nå, Nej, der er lavet det. Middelart. Ja, det troede jeg, det stod. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Og der ved jeg godt, hvor det er fra. Ja, ja, det ved jeg også. Men det har vi nu. Og den har jeg passet på også, den her. Ja, det kan jeg godt forstå. Den har jeg jo fundet, den der. Ja. Den her kunne også være fed at sætte ind i. Den er ikke særlig færdig, hvis man kan sige det sådan. Ikke, det var godt være også skitser og sådan noget. Den her er ret fin. Ja. Hun er for stor også. Ja. Altså, jeg ville godt have de små, der var 6 på strikken. Ja. Se, der er en der med sølv. Ej, hvor er det god. Jeg ved ikke, om det skal det sølv. Og man kan se, det skipper. Jeg er sikkert, det er sølv. Ja, det er men lige prøv lige at dreje den anden vej, Kirsten. Ikke den her vej. Den vej, ja. Det er meget støvet. Det er sølv, det er rigtig nok. Ja, det er meget tyndt papir. Ja. Ja, det er meget godt. For så vidt. Kan den ikke vende den anden vej? Nej, den har nok bedre. Det er det samme. Under alle de virkeligheder. Så kan du lægge den der? Derunder, sådan her. Den kommer imellem nogle af de store ark. Det er nok bedre. Ja. Den er ret fed, den her. Det er svært at se, det er sølv. Ja. Hvordan fanden har jeg fået sådan en sølv i den der Airbox? Der er nogle store fede nogen her. Det er godt nok sikkert skitser, eller hvad det skal være. Eller også var det en, du har lavet til mig, den her med. Ja. Det ved jeg ikke, det med... Det tager godt nok sin tid, det her. Ja, der er også mange, ikke? Jamen, det gik meget stærkt til at starte med. Er det ikke så meget? Nej. Det er ikke så meget. Det er det altså. Der må du meget undskylde. Ja. Den er sådan rimelig... Det er en af mine, fordi der er tegnet. Ja. Hvad er der inde i? Der er jeg nødt til at lave uden, eller ovenpå på noget af det, ikke? Hvad er der inde i og på forsiden? Ja, motorcykel, det er også godt helt for nogen, hvis du har ja, den. Men, har du fundet den? Nej. Den har du ikke fundet? Den har jeg ikke fundet. Så vil det ellers være godt. Ja. Det er en, jeg har fået det. Er det det? Ja. Okay. Det er det altså. Og så er der en, jeg har lavet her, det er en, jeg er beskyttet for at... Er du gal, mand? Det er en af de der har været stivet og du har skrevet noget der. Det er bare på hovedet. En af 4 eller 6, står jeg ikke. Det var det 6. Rosetter fra kjole, cirka 1930, Tyskland. Til... Hvor har du gjort alle de andre? Tilhørende taske, den har jeg også rent, og jeg har også gerne det. Og du ved, hvor de andre er? De har været stive, så de, ja. De lå sådan her, så bliver den sådan 3D, ikke? Ja. Det var den. Ja. Ja, det er fantastisk. Det så for at beskytte den har jeg... Men det er jo ikke håndlavet, det der. Meget skrøbeligt. Jo, det er det. Det er højeste grad. Ja, det er det i hvert fald. Jamen altså, hvis det her det er håndlavet, hvor mange tusind er der for der? Det ved jeg ikke. Ifølge eBay... Ja. Hvad så? Hvor en rose indgår som... Hvad står der? Som mønstret er. Ja. Købt 2011. Hvad ville det koste? Det ved jeg ikke. Nej. Nå, der kommer. Hende har du også lavet til mig. Ja, ja. Har du ikke? Jo, hende må du godt nok tage hende. Altså. Synes du det? Ja, for fanden da.
Ja. Der er blonder på også. Ja. De her er der ikke nogen, jeg har fået, vel? Lige to, så var det lige... Det er nemlig langsomt. Jo, det var en, jeg havde fået også, og en her også, ikke? Jo. Og de der. Ja. Og så kommer der en fin lille en her. Jamen, tag den, hvis du vil have den. Men jeg kan ikke se, hvordan at du kan få den til at passe ind. Jo, jeg limer den ikke i. Okay. Det er der plastik. Ja, det er der meget af. Men det er top, det her. Okay. Vil du have en af de her? Nej, jeg vil nej. Nej, jeg har ikke plads derinde. Og passer meget på. Det er noget, der skal sættes ind i en ramme, hvis det skal. Okay. Nå. På silke. Nå. Eller også skal man klippe hende ud. Altså nej, skære det ud. Nej. Ja, det er det jo i forvejen på en eller anden måde. Ikke? Altså, hvad vil du gøre? Du vil ikke gøre andet end lægge den ind igen. Altså. Nej, den anden er krøllet. Det bliver lidt. Ja. Den er så nemt malet, den der. Altså. Er den det? Ja, den er enormt nemt at lave. Ja. Men de må altså ikke i noget. Ja. Så må du benytte af chancen og sætte det ind i noget, altså. Det er fremme. Se, den her er altså lidt desværre. Kan du ikke presse den ud? Det er sådan, den ligger og bliver ødelagt i. Den bliver den ødelagt? Ja, altså. Den bliver ikke mere ødelagt, vel? Det er det, gør den? Ja. Det er sådan, den ligger altså hårdt. Altså. Ja, men lad være med at hive i den. Det skal nok stryges ud, ikke? Jo. Den skal ikke, altså så skal den på hovedet, ikke? Og så stryges på bagsiden, eller hvad? Jo, med svag og lidt med det, så du hellere med tage et fugtigt viskestykke, og så, eller stop, og så lige hen over det. Ja. Fugtigt. Og det er meget smukt, det så jeg på for den her. Det synes jeg også. Okay. Så det er stof her. Ja. Okay. Det kan man kan se fra min arm over mere. Man kan ikke se det, Kirsten. Nej. Det skal på en eller anden underlag, for man overhovedet kan se det. Nå, okay. Ja. Og så det her også her. Ja, den kunne også godt trænge til at blive strøget, altså. Ja. Det jeg siger, det er, jeg synes ikke, der er nogen grund til at stryge det, hvis ikke at det er klar til at blive lagt ind et sted, hvor det ligger beskyttet. Så bliver det bare bukket igen, ikke? Jo. Og der har vi sgu kort. Igen. Ja. Ja, nu er 3/4 uploadet af det lidt. Du har fået skjorten helt gennemsigtig næsten sådan på. Det er ret flot. Ja, det er nemlig. Det er slet ikke dårligt. Nej. Hvad gør du nu? Nå, men jeg lægger bare det her for sig selv. Så vi passer i størrelse. Ja. Nu kommer der en meget stor en her. Den der ikke er bukket nemlig. Og den er ret fin. Ja, og lige se en gang. Kommer den ned? Nej, den er lidt opad. Ja, så den nedad. Ja, der. Det er meget godt. Et øjeblik. Jeg skal lige se, om den overhovedet er i fokus nu. Det er den altså. Ja. Nej, den er der ikke. Hvad er den for størrelse? Nej, den er normalt størrelse, ikke? Jeg ved ikke hvorfor og hvordan. Jeg ved ikke noget. Nej, den er ikke en... Men den er større end at kunne ligge inde i sådan en halv. Pas på, det er stof, det dernede. Eller den er meget tynd, den dernede. Jo. Ja. Jeg sniger lige den her ind. Ja. Så jeg kan det. Jo. Og så kommer det sidste nok også gøre, men det er nok den sidste, den her, tror jeg det. Øjeblik, jeg skal lige... Ja. Er den der? Ja, den er der. Godt.
Og så er der, kommer også tapetbogen. Det ved jeg ikke, om den vil jeg ikke nu. Nej. Det hører jeg ikke med. Jeg lukker den her nu. Ja.